Det vigtigste i livet er jo kærlighed og mad, og der er det vigtigste, hvordan det bliver serveret. Så selv en enkel middag med lidt pølser på et fad, bliver når manden er forelsket accepteret. En pølse skal serveres med følelse, uden savsmuld og strøelse, og på tre tårne sølv. Medister er jo straks noget trister, hvis man ikke har øl. Vær sarti, de inviterer til party, på balloner med farsi, i den bayerske stil. En viner kan måske kaldes finer, men en kendes til rig. De lange røde fine i sovs brillantine, med pomme de la cousine, dertil et lille nap af en gammel Chateau Neuf du Pap. Lidt mere har de fine manere, skulle de tage nogen flere, det er bare et ord. En pølse skal serveres med følelse på et veldækket bord. Tra-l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 a. Lange røde fine i sovs brillantine, med pomme de la cousine, dertil et lille nap af en gammel Chateau Neuf du Pap. Lidt mere har de fine manere, skulle de tage nogen flere, det er bare et ord. En pølse skal serveres med følelse, ligesom perler på snor. Selv en pølse kan virke festlig på et veldækket middagsbord.